Hvad er det vigtigste for dig som landmand? Det er, at køerne har det godt. Det er punkt 1, og punkt 2, det er, at mine medarbejdere har det lige så godt. Det er det, der driver det jo. Det er jo klart, at økonomi har selvfølgelig en del at sige, det er klart, men som landmand og praktiker, når hver morgen du går ud, og du kan se, at dine køer har det godt, det er det hele værd jo. Fordi hvis de har det godt, så gør de det godt. De har jo ikke valgt at være her. Jeg har valgt, de er her. Så selvfølgelig vil jeg jo gøre det alt det, jeg kan for, at de har det godt og yder optimalt. Og det er jo netop også derfor, at jeg tænkte, at Digestrum kunne gøre, at vi vil øge drøvtykningen. Jeg er Christian Petersen. Jeg bor ved Holbæk på Skovbakkegård sammen med min hustru Sanne. Vi overtog den for 3,5 år siden, fordi vi tror på mælkeproduktion i Danmark. Vi har det i samarbejde med Rydegård Gods, så vi er sharemælker her. De ejer ejendommen. Vi lejer dem. De laver alt vores skovfoder, aftale gylden. Så det er en fantastisk samarbejdspartner og møde nogen, der er lige så passionerede, som vi selv er jo. Så vi fik muligheden for at indgå et samarbejde sammen med Johan Scheel. Så han køber ejendommen, dyrker jorden. Han kunne ikke bruge kostallen. De ved mest om plantavl. Vi ved noget om køer, så vi lejer den af ham. Og det er en fantastisk måde at gøre det på, fordi så gør man hver især det, man er god til. Jeg synes egentlig, det var meget interessant at finde ud af, kan vi egentlig øge drøvtykningen? Vi måler drøvtykningen på vores transponder på hver ko hele tiden. Så derfor kunne vi følge det. Vi blev enige om, at vi skulle starte med det her produkt, Digestrum. Vi kørte med det i februar, marts og april for at se, om det gjorde noget. Gik vi så fra det igen 1. maj, og så 3 uger frem, for ligesom at se, om sker der noget. Og det kunne tydeligt se. Ved start, der steg vi omkring en halv time i drøvtykning, og det var så også det, vi faldt, da vi gik ud af det igen. Det vi så har set, vil vi de tykker mere drøv, jamen det gør jo, at de udnytter fodret bedre. Så det vil sige, at vi er gået fra lidt ned i kraftfoder, lidt op i grovfoder. Vi så en stigning i kilomælk, vi faldt i antal insemineringer ved drægtighed. Og det er jo den afledte effekt, at det er jo ikke bare fra i dag til i morgen, det er over tid jo. I antal insemineringer, der er vi faldet, vi bruger før 1,7, nu bruger vi 1,3. Vi er gået 1 kilo kraftfoder ned, og så omkring 1 kilo mælk. Og det var markant at se. Den anden del af det er, at vi ligger med et meget, meget, meget stabilt foderindtag. Selvom det er varmt, selvom det er koldt, selvom det er det ene eller andet. Så det er faktisk det, vi sådan er steget. Digestrum Dairy er et produkt, der hører under Phytogenics produktporteføljen og består af forskellige urter og essentielle olier. Digestrum Dairy adskiller sig fra andre Phytogenics produkter, i og med at vi fokuserer på dyrets sundhed, hvor mange andre produkter fokuserer mere på dyrets vombakterier. Og herved er det, som Christian siger, jamen, han har set, at dyrene har det godt, og når dyrene har det godt, jamen, så har de en langt bedre ydelse. At the end of April, beginning of May, we asked him to take the product out, and then he saw that his rumination went down. He saw changes in dry matter intake and milk yield, so he asked to put it back in, which he had done, and now will continue on through the summertime. What it ultimately comes to is a cow that feels good, eats better. And part of that is by reducing this inflammation, either caused by daily fluctuations in rumen stability or by larger stressors such as heat stress or otherwise. What is interesting with the research that behind the Digestrum Dairy is the product influences the animal, not the microflora per se, which means the animals are improving rumination. We're seeing more consistency in the microflora, better elasticity, so they bounce back faster after daily fluctuations. Many of the phytogenic products on the market, promising, for example, reducing methane production, alter the microflora, but the microflora is very complex in a rumen and they tend to adapt quite quickly. What is interesting about this product is we have monitored the microflora in the rumen and we are not altering it towards increased propionate production. Where we see the impact is actually on the animal's behavior or the physiology of the animal, and that allows the product to remain more consistent for a longer period. Vi er så dygtige. Vi ved så meget om den produktion, vi har igennem Arla og klimatjek og farmaheadcheck og alting, at vi ved jo, hvor meget CO2 vi udleder og alt det der. Så jeg synes, vi står utrolig stærkt, og så er vi bare gode til at få rigtig meget ud af ikke så meget.